Nå, Simone. Yngste deltager i Grand Prix. Hvorfor siger du ja til at være med? Grand Prix har altid været min største drøm, så det har bare været så fantastisk at få lov til at komme med her. Hvad tænker du om hele showet? Det er jo, der er jo mange mennesker og mange kendte mennesker med. Jamen, jeg synes bare, det er dejligt at møde nogle nye mennesker og få lov til at gøre det, som jeg allerbedst godt kan lide, altså at synge. Så jeg synes, det er virkelig, virkelig dejligt. Hvad er det så for en sang, du skal synge for os i Aalborg? Det er en rigtig smuk ballade, som hedder How Will I Know. Og den er bare fantastisk. Den kryber lige ind under huden på mig i hvert fald. Hvorfor siger man ja til sådan en? Hvad er det, der gør, at man sådan lige tænder på, at det skal bare være den? Jamen, jeg har det sådan, at for at jeg kan synge en sang, så skal jeg virkelig kunne mærke sangen helt inde i mit hjerte. Og første gang, jeg hørte How Will I Know, der krøv den bare ind lige med det samme. Så jeg kunne simpelthen ikke lade være med at sige ja. Og hey, de dejlige mennesker, som har lavet den bag ved mig, og det hele, som har lavet det, så kan man ikke sige nej. Så det er bare fantastisk, ja. Men som du også blev snakket lidt om på selve pressen med ballader, de har jo altså haft rigtig, rigtig svært ved at klare sig i Danmark. Ja, hvad skal gøre, at du ændrer den tendens der? Altså? Jeg håber bare, at Danmark er klar til, at vi ændrer lidt, og at jeg kan få lov til at synge en skøn ballade. Sådan noget som nerver, er det noget, du vil få sådan live? Jeg ved, du har prøvet det før selvfølgelig, men er det... Altså selvfølgelig kommer der nerver, og man bliver da også enormt nervøs, men jeg håber bare at kunne holde det på det plan, hvor det stadigvæk, altså man skal være lidt nervøs, men jeg håber, det bliver på det plan, hvor det bare bliver, man husker at opleve hvert lille sekund, fordi det ikke er noget, der sker jo hver dag. Så jeg håber, at jeg kan suge hele den her oplevelse til mig, og ikke være så nervøs, så jeg først bagefter tænker, hov, nå ja, okay, så, og det håber jeg. Hvordan har du det med konkurrencedelen? Altså, du kan ikke komme udenom, at der er jo altså nogen, der skal vinde, og nogen, der ikke skal vinde. Altså, den her oplevelse tager jeg lidt mere som bare og det at få en oplevelse. Jeg går ikke så meget op i det at vinde. Det kunne selvfølgelig være rigtig skønt og sådan nogle ting, men jeg håber bare mere på at kunne komme ud derfra med en positiv og virkelig, virkelig, virkelig fed oplevelse.